Ja, jeg står godt nok i det konference, men det er det faktisk ikke. Det er midnat. Det er dag 2 her på, ja, næsten dag 3 kan man jo sige. På KF, på NPF, hvor jeg er på MSCC her i Fredericia. Se her, der står der NPF. Der er simpelthen så ud som der er stille og roligt, og der ikke er så gang i det, som om der falder lidt til ro. Og så skal jeg bare se, når vi kommer ind i selve salen her. Der er lige en, der kører på sådan 2 hjuler der. Smart. Rengøringspersonale, der er klar til at rydde op ude i toiletter og alt muligt andet. Der er masser her. Ja. Der er der bordfodbold. Om dagen her, så er der nogle kønne piger fra Kokke, som der reklamerer for det her, hvor man kan spille mod dem. Derovre der kan man vinde nogle cola-ting, når det er, de er her også om dagen, men nu er det jo nat. Og her kan vi se en total overblik over alle pladserne her. Og det starter simpelthen helt heroppe i bunden med nummer 01. Og så hele vejen ned til nat og sidste hernede. 75. Eller 76, 50. Ja, eller måske 90-20. Og der, så vidt jeg lige kan regne ud, så er der omkring 100 meter i bredden, og den er 280 meter lang, den her hal her. Så der er masser af plads. Her har vi så en kræftshop. Det er simpelthen her, hvor man kan købe alle mulige drikkevarer, småspiseting, sådan noget lignende med slik og chips og sådan, ja. Og hvis man har glemt sit netværkskabel, så er det bare ikke langt nok, så nogle gange skal man bruge op til 10 meter. Så kan man altså købe det her, og der er åbent hele natten. Ja, kultpigerne, de er også gået i seng. Men ellers er det her, de arrangerer med deres konkurrencer og alt muligt andet også, hvor man kan købe simpelthen colaer. Og her der kan man så få lov til at spille noget FIFA 16. Der er ikke så problem. Svært. Herinde, der er lidt lukket. Der er lige, når lige sidder og spiller lidt. Men så er det Asus, der har en stand her. Derovre, der er det komplet. Der har en stand. Der er ikke en vej til en stand. Det er faktisk en butik, hvor man kan købe alle mulige små ting, hvis man har glemt tastatur, eller det er gået i stykker eller noget. Jeg har faktisk en af mine venner, hvis søn, som der faktisk havde glemt sine ting, så han blev nødt til lige at gå over og købe over i butikken der. Der er sådan en geek-unit, hvor man kan købe tøj og tastaturer og figurer og hvad det ellers er. Så er der Microsoft, der har noget Xbox-reklame her. Og her har vi så Shark Gaming, som også er en af de store spillere på det danske marked omkring det her, hvor de har en computer deroppe, der bliver nedkølet ved hjælp af flydende nitrogen. Det er ikke så meget lige ved at se lige nu, men ellers er det som om det næsten damper op af den, men det er altså ikke damp. Det er simpelthen fordi det er så koldt. Og der er nogle fede computer og stole her, som det er. Heroppe der har komplet så et sted, hvor det er, de kører alle deres konkurrencer og alt muligt andet, når det er, at der er gang i den i løbet af dagen og hele på aftenen, men som sagt, der er lukket og slukket lige nu, fordi klokken er over 12. Her har vi så YouTube-arealet af området. Og prøv at se her. Der er jo altså bare lige en skærm, der vil sige bare 2 her. Med et trefoldet skærm, og så også med en computer tilhørende. Og så sidder nogle af YouTuberne herinde. Jeg kan se, blandt andet Jens Forum sidder herinde. Så det her er jo nogle af de kendte YouTubere. Sidder her også Gex, han sidder der med sådan en stor kasket på. Ja, det er GV. Jonas GV? Ej, seriøst? Og her der har de simpelthen YouTuberne, de simpelthen optager nogle af deres udsendelser her under mange. Der må man sige, der er teknisk udstyr her en masse. Og man kan se, hvordan de leger med det her Lego. Det nye Lego-satsning, der er kommet.
som alle lige kan få lov til at prøve at spille også. Det nu er Lego-stand godt nok lige fjernet i øjeblikket, men så er der mulighed for det. Og her kan vi så se, der er jo simpelthen masser af folk, der sidder her. Der skulle gerne være omkring 4500, som der har sædepladser her, og så er der ellers hjælper og alt muligt andet oveni. Og vi prøver lige at gå lidt rundt, så lige at kigge, om der er nogle enkelte lidt interessante ting. Og der bliver spillet her. Og se her, hvordan det simpelthen bare er række på række på række. Hvordan folk de simpelthen bare sidder her og spiller, gamer. Hele vejen rundt. Og det mest populære spil, skal jeg nok lige se her på et eller andet tidspunkt, det er simpelthen first person shooter-spil. Altså hvor man simpelthen render rundt og skyder, som om man er personen selv. Og det, der er det simpelthen det, der hedder CSGO, Counter Strike Global. Og jeg vil ikke huske, hvad ordet står for. Nå, men her er jeg eksempel på en, der sidder og spiller det. Så er der altså bare mange rigtig nice tastaturer, computer og alt muligt andet. Her er der en lidt mere nice, og man kan se, hvordan den bliver afkølet med væske, for at holde den så kølet som overhovedet muligt, så den kan præstere mest muligt. Både grafikkort og også selve processoren. Så dem er der en del af. Nogle, hvor der er et fedt display, der simpelthen viser, hvordan tilstanden er på computeren, samtidig med, at man spiller. Og alle mulige små gadgets. Fede stole. Der er en rød gamerstol her, som man lige kan se. Så man kan sidde rigtig godt lige og spille derud af. Der er bare læg overalt. Her er der nogen, der er i gang med at få kigget lidt på maskinen. Og man kan se, at der simpelthen er nogle af dem fra Shark Gaming, der simpelthen bare hjælper til med at få valgt det rigtige, så den kan yde mest muligt. Så der er jo simpelthen alt muligt, men hvis jeg lige tiger stille et øjeblik, så prøv lige at nyde, hvor stille der er. Selvom der er måske 4.000 mennesker, som er vågne i øjeblikket og spiller, så er det altså lidt imponerende, at det ikke larmer mere. Jeg lader bare billederne tale for sig selv. Lidt. Det er det nye populære spil. Så er der luft af for det ligger.
Og lige om lidt, så er jeg ved at være helt nede ved simpelthen plads nummer 0101. Så vil vi se den aller første plads, eller plads med det laveste nummer. Der er simpelthen 3 skærme, der er sat på. Overblikskærmen og spilskærmen også. Og hvis vi tager et totalt view ud over det hele, ser det ned fra hjørnet af, så er det jo simpelthen imponerende, at så mange mennesker kan være samlet på et sted og være så meget i gang med at hygge sig, og alligevel så er det stille og roligt og bare lidt summe. Og der er så mange forskellige spil, og jeg har slet ikke styr på dem. Langt de færreste spil, som der bliver spillet her. Jeg vil simpelthen gå ned her, så vi lige får et overblik, og nu vil vi tage et billede helt ned mod udstillerområdet helt nede allerbærest, og hvor vi sikkert kan se, at de simpelthen sidder her og spiller. Hey! Og så er det, så vi gør ned. Og der er altså også nogle imponerende maskiner, der står hernede på gulvet her. Det gælder om at holde sit kugle i live. En af de ting, der lige undrer mig, det må der gerne være nogen, der måske skriver ind på selve den, der kan forklare mig det lidt, fordi nogen sidder med deres bærebarn, andre sidder med en almindelig computer, måske lige med et gamer keyboard eller et nogenlunde grafikkort eller sådan noget lignende. Men der er jo altså også nogen, der har en maskine, som der er utrolig lækker og med utrolige specifikationer. Og spørgsmålet, jeg lige har til det er, hvor meget har det egentlig af betydning, når man rent faktisk skal spille? At man har en computer, der performer helt op i toppen i forhold til at måske have en rimelig bærbar til 4.000 eller sådan noget lignende den størrelse med prislag. Jeg tænker selvfølgelig ikke på, hvis der man sidder og spiller af gangen, for det kan de fleste. Det kan selv en Chromebook håndtere uden problemer. Nå, men hvis der er nogen, der ved det, så må jeg gerne sige det. Og så her, der er der åbent hele natten. Det er simpelthen pizzeriet, hvor der man kan få duumruller. Det er også det, jeg har fået til aftensmad. Eller pizza, eller hvad det er. Så det er jo også imponerende, at du kan få det, fordi den almindelige restaurant, der sidder oppe ovenpå med burger og lignende, den lukker kl. 2. Men den anden der, den er så åben hele natten. Og her, det er måske lige lidt kedeligt at se på noget tidspunkt, fordi der er jo ikke rigtig nogen som helst, fordi i øjeblikket er der lukket for alt muligt, der foregår heroppe på scenen. Men også, i går var det Thomas Warberg deroppe, tror jeg. Her til aften var det Uffe Holm. Og ja, de var godt nok sjove. Det var simpelthen humor nu på plan, der måske ikke lige altid ramte gamerniveauet, men derfor så var det absolut morsomt også alligevel. Og her, der har vi simpelthen hjertet i alt det her, der gør det overhovedet kan lade sig gøre, at du har 4500 mennesker, som simpelthen kan spille computer og komme på internet eller alt muligt andet. Her der har vi simpelthen serverskabe, rakskabe og det hele, som der sørger for, at der er styr på, at vi alle kan have en rigtig hyggelig weekend med fuld adgang til nettet. Og herovre kan man se, at der er nogen, der er i gang med at diskutere noget med, hvordan der de måske skal sætte tingene op til de sidste konkurrencer.
Og her der har vi så dem, der sørger for konkurrencerne. Game Crew. På de forskellige konkurrencer. Og her har vi så helpdesk. Det er dem, der sørger for det generelle hjælp. Nej, stor det er også Game Crew. Det kan jo lægge ud. Det er først næste gang her, det er helpdesk. Det står også på skiltet her i baggrunden, hvis man har et problem. Og så er vi simpelthen kommet hele vejen rundt. Og her kan vi så se, der har vi det højeste pladsnummer, 7650. Og derovre et eller andet sted, der havde vi ikke de andre. Og nu vil jeg simpelthen finde tilbage til vores plads, som der er hernede, nummer 63. Og jeg kan ikke engang huske, om det er 38 og 37, det tror jeg faktisk det er. Men det er i hvert fald på række 63. Og der er vi lige om lidt. Så det er slut på den her rundvisning. Og som I kan se, når vi kommer tilbage hertil. Kan I godt med børn? Så sidder jeg op til Luke her. Det er en bundoptager. Og jeg glemte jo egentlig at præsentere mig, da vi startede. Mit navn er Oksegrav. Her er du op til nu. Så er jeg i gang med at spille lidt Minecraft. Så det var en tur rundt på hele NBF. Det tog også kun lige 16-17 minutter. Så tak herfra. Og hvis I synes, det her det var noget, der var værd at se, og måske et eller andet, så ved I, hvad I skal pleje at gøre med det. Og hvis jeg har noget kritik og synes, der er noget, der kunne være gjort bedre, jamen, så ved I jo også, hvordan det skal gøres. Skriv en kommentar. Det er det, der gør, at det er lidt sjovere at lave tingene, når der rent faktisk er noget, som man kan responde på. Ikke kun bare se videoerne. Lykkes, indtil vi ses næste gang. Hej hej.